og velkommen til TV-avisen i dag. Vi har været så heldige at få Brian med, som der lige er kommet tilbage for den tur, han har været. Man kan sige det sådan. Hej Brian, og først og fremmest, velkommen til dig. Ja, tak. Det er selvfølgelig, du har været savnet, og nu er jo her. Først og fremmest vil jeg gerne spørge dig, hvor gammel er du? Jeg er 13 år, jeg er lige blevet 13. Er du lige blevet 13? Ja. Hvad føler du lige nu inde i kroppen? Jeg er rigtig lettet over, at jeg er kommet her hjem til Danmark igen. Og Du har altså været savnet, det kan jeg godt forstå. Var øksen den eneste ting, som der kunne holde dig i live? Hvis du ikke havde den, hvordan havde du så stået her? Nej, det havde jeg i hvert fald ikke. Den havde reddet mit liv. Ja. Og så, hvordan har det været ikke at se sine venner og forældre? Jeg savner rigtig meget, og jeg er glad for, at jeg savner dem. Og så lige til sidst, anden sidste. Hvordan tror du, dine forældre har det lige nu? Da du var derude. Hvordan tror du, de havde det? Jeg tror, at de var rigtig bekymrede for, om jeg overhovedet ville komme hjem igen. Ja. Men nu er du her altså. Og hvor lang tid har du cirka været der? Lidt over et par uger. Så. Ja. Og vi er så heldige, at vi har ham her nu. Så jeg siger farvel og videre til vejrudsigten.